Mine damer og herrer, nu skal vi have de fem hurtige med vand og terræn. Tidligere politiker, forfatter, foredragsholder, seksolog. Ja, næste seksolog. Hvis du har problemer, så siger du bare så. Det kan vi naboer, så det kan godt være, at han lige prøver at pakke på en fin aften. Sige, hey mand. Jeg kan ikke få lov at stå. Det sker jo ikke for dig. Nej. Og så kommer du og hjælper ja, mig med det. Ja, det kan jeg jo. Yndlings julefilm gennem tiden. Fuck, mand. Ja, den er svær. Og I kan da også byde ind i chatten. Yndlings julefilm. Men prøv at høre, det er jo problematisk. Jeg hader jo julen for helvede. Altså... Lad os julehygge med Manu. Ja, det gør jeg faktisk. Yndlings julefilm. Ja. Ej, mand, altså... Jeg tager ved på, at der er virkelig mange, der har sagt Home Alone eller sådan noget. Ja, det er der. Ja. Så den tager jeg ikke. Må det være en julekalender? Ja, det må ja, det er sej. Okay, ja. Så jeg tager en julekalender. Vinterby Øster. Ej, den var også ja. God. Vinterby Øster. Ja, Vinterby. Hvad så? Hvorfor? Du har hul i dine bukser. Præcis. Ja. Den er jeg på. Den er også god. Ja. Det var dengang, du ved, hvor man virkelig lavede noget. Ja. Godt børnetv. Yndlings stykke julemusik. Prøv at høre, der er totalt cheesy der, og I hader den alle sammen, og jeg er fucking ligeglad. Men nej, det er bare, fordi det er Last Christmas med, du ved, altså det, jeg synes, fuck, den er så fed, altså. Ja. Og jeg bliver rørt til tårer, og jeg skal, altså, jeg hører den hele året. Hver gang, du hører den. Jeg hører den hele året. Yndlings stykke gear, altså yndlings gadget. Altså, er det lige meget, hvad det er for noget? Hvad som helst. Okay, jamen, jeg har forskellige. Må jeg sige 2-3 stykker også? Ja, det må du gerne. Okay, jeg har en, en Bianchi Racer. Ja. Der har man sådan et stykke, sådan en tool, du ved, sådan en lille lækker en, som bare passer til det hele. Og den er ikke større, jeg synes simpelthen, altså, den er så lækker simpelthen at holde. Jeg kan godt lide det der med, at der... Hvad kan den? Jamen, du kan skille cyklen, du kan gøre alt, uanset hvor du er henne. 3.000 km hjemmefra. Den kan alt. Hvis du skal over i noget el... Ja. Ikke? Så vil jeg sige, at noget af det, jeg elsker allermest, det er helt klart mit Sonos-system. Altså, ja. Fordi jeg synes, for det første, det er sindssygt nemt. Mm-hmm. Det fungerer. Jeg har det i alle rum, stort set. Og man kan lige skrue op og ned. Fordi, altså, du ved, det er jeg blevet så sindssygt glad for. Ja. Altså, mega Sonos-fan. Jeg kan huske, da jeg var minister, så kom jeg til at sige det. Det må man ikke. Nej, fordi så lige pludselig sagde folk, at du reklamerer, det må du ikke, og du skal dø og alt muligt, mand. Det var helt vildt. Jamen, det er rigtigt, det var... Det går, der kommer nogle sandheder på bordet. Ja, bliv yndlings... app. Ej, yndlings app? Ja. Det vil være for... Jeg kan fortælle dig, at folk har sagt alt mellem Twitter, MobilePay, Instagram, YouTube. Altså, det er meget men det forskelligt. Er jo, altså, den, jeg bruger mest, det er jo Instagram. Ja. Altså, det, men det er røvsygt at sige. Altså, den, der kan mest. Nej, det vil jeg sige. Det er uden undtagelse røvsygt, det her. Men den fungerer bare yberfedt. Det er DSB's billet-app. Det synes jeg virkelig. Jeg ved godt, det er... Prøv at høre. Nå, det er røvsygt, og det skal fandme have, at... Det skal jeg rose. Ja, fordi det er... Altså, nej, hvor det fungerer. Jeg vil bare ønske alle apps, de var så intuitive til at gå til, simpelthen. Ikke? Ja. Altså, det fungerer vildt godt. Altså, det er altså shout-out til DSB, hvis du er minister nu. Ja, så er der reklame. Ja, men jeg vil sige, og det der er fedt, det er, når du så tænker, så et lille tog, der kører rundt og rundt og rundt, det kan jeg så godt lide. Altså. Okay. Altså, jeg vil bare sige, det er da shit. Der er kælet for detaljerne. Det er meget skægt, faktisk. Hvorfor? Fordi man, jeg synes ikke, man forbinder DSB nødvendigvis med noget. Nej, som, men det er derfor, de skal have noget ros. Ja. Altså, fordi... Altså det der med at købe billetter og zone, hvor du starter, det er så nemt simpelthen, ikke? Mm. Der er ikke så meget pis der. Sidste og selvfølgelig meget vigtigt spørgsmål, nu vi sender på Pixel TV, det er yndlingsspil gennem tiden. Jamen det er helt klart, altså der er ikke noget, der kommer på en tæt anden plads. Jeg tror også, vi har snakket om det tidligere. Det er helt klart Galaxen, du ved, ikke? Ja. Altså gamle arcade fra 80'erne af, som jeg også har fortalt, jeg var afhængig af. Altså virkelig spilleafhængig. Det er jo derfor, jeg ikke rigtig altså, jeg holder mig væk fra spil. Fordi, nå, men det, altså sådan er det. Nogle de kan ikke... Altså, de kan ikke klare rygning. Jeg kan ikke klare at spille, fordi jeg bliver afhængig af det. Jeg bliver sindssyg. Jeg går vildt meget op i det. Jeg smadrer ting. Altså, det jamen, det er virkelig usundt. Altså. Jeg kunne aldrig finde på at smadre ting. Kunne du ikke? Nej. Ej, fuck, man. Jeg har virkelig... Og det er måske sket et par gange. Men spark til bordet. Ja, men hvad hedder det? Men det er et meget oldschool spil. Så forestiller jeg mig også, at... Eller det ved jeg faktisk, fordi vi har talt om det før. Så du har stået nede i en arcadehal. Ja, en pornobiograf. Det har vi jo. Det, prøv at høre, der er ikke noget nyt i det. Vi har det her. Ja.
Vi har snakket om det før, at det var, hvad hedder det, Gamer Range. Ja, det er virkelig... det er, altså... Jeg har sparket til ting. Jeg har gået amok, simpelthen. Altså, I tror, det er løgn, mand. Ja. Altså, jeg bliver lidt, skammer mig lidt over det. Jeg bliver lidt pinlig over det, ikke? Ja. Altså, man kan gøre det, men det, I har set det også på YouTube og sådan alle mulige små klip og sådan noget, ikke? Hvor de der unge japanere og kineser, de går bananas og smadrer ting. Det er mig. Ja. Det er en asiatisk ting, tror jeg. Vi har alle sammen været der, faktisk, tror jeg, uanset hvor i verden man kommer fra.